Hej alle sammen ude på YouTube. Mit navn er Harmon. Og i den her video, der vil jeg gerne komme med en videorespons til alle Christine Jarlings video, hvor hun snakker omkring, at Lady Gaga, Beyoncé og andre popstjerner, de udøver satanistiske budskaber og spreder budskaber omkring det. Jeg håber virkelig, Christine Jarling, at de ser på den her video, og jeg håber, at at de vil lægge en videorespons eller en eller anden privat besked eller et eller andet, så jeg ved, at de har set den her video. Og jeg håber virkelig, at de vil høre på, hvad jeg har at sige. Og nej, jeg vil ikke komme med en hele kommentar. Jeg vil ikke sige dig imod noget, eller noget som helst overhovedet. Men jeg vil prøve ligesom at psykologisk gå igennem det her, og hvad der egentlig ligger bag de her popstjerner, og hvorfor de gør, som de gør. Og jeg håber virkelig, at de vil lytte med. Okay, jeg starter fra starten af. De starter med at sige, at Christine Jarling starter med at sige, at hun mener, at popstjerner, de udøver satanistiske budskaber osv. Og det er der en perfekt grund til. Det er ikke fordi, de selv er satanister. Det er for at skabe et image omkring dem. Det er for at skabe opmærksomhed for at sige, at vi er kontroversielle. Vi har gjort noget, som næsten ingen andre har gjort, og vi er anderledes. Og det er det, som de går efter. Det er netop derfor, at folk de ligesom ser deres videoer og hører deres musik. Det er den eneste grund til det. Og det skaber jo opmærksomhed. Et godt eksempel er faktisk dem selv. Ja, så netop fordi, at de har snakket omkring Beyoncé og Lady Gaga, de udlever satanistiske ting og snakker lidt kontroversielt, jamen så er det flere folk, der ser dine videoer. Og der er sikkert også flere folk, der har hørt din musik nu. At der er flere, der har kommenteret i hvert fald, har jeg lagt mærke til. Og det giver perfekt mening. De har lavet noget, som er anderledes. Du har lavet noget, som er sådan ikke forkert, men du har lavet noget, som er anderledes og kontroversielt, som får folk til at se dine videoer. Og det giver perfekt mening. Du er den perfekte eksempel her. Og det er også grunden til, at popstjernerne gør det. Det er for at tjene penge. De skaber et image, som er kontroversielt. Folk vil opdage personen, og så får det flere penge. Et andet eksempel, det kunne være, at hvis vi tænker tilbage på dengang Lady Gaga, hun slet ikke var populær overhovedet, men hun sang virkelig godt, og hun var rigtig god til det. Hvem opdagede hende? Ingen. Der var næsten ingen, der opdagede hende til at have det potentiale. Så var det også med Justin Bieber. Men Justin Bieber, han sang også på YouTube, og så endte det med, at han blev populær. Men hvad var det egentlig, der gjorde ham populær? Det var netop fordi, han lavede de her videoer, og han har lavet de her budskaber og alt sådan noget her. Det er netop derfor, at Justin Bieber er så populær. Og selv der, han er også populær blandt, der er mange, der hader Justin Bieber. Og det er der en god grund til. Netop fordi han laver de her ting, så er der han får mange haters. Og netop derfor er der også flere, der ser hans videoer. Og det er der perfekt grund til. Netop fordi, at mange havde Christine Jarling lige nu. Altså dem. Eller der er nogen i hvert fald, der havde Christine Jarling. Så er det netop derfor, at du får flere seere. Der er flere, der hører din musik. Og det er derfor, du får dårligere kommentarer. Det gør Justin Bieber også, og det er derfor, de her popstjerner, de gør de her ting. Det er for at få mere opmærksomhed. Om det er dårligt eller godt, det er jo lige meget. De får jo bare pengene alligevel. Altså, det er jo lige meget. Og det er sådan det reelt, der sker i den her verden. Når man går igennem det her popstjerner-liv. Man er nødt til at gøre noget kontroversielt for at blive opdaget. Det er en lette måde, altså sådan er det. Sådan er man nødt til at gøre. Der er ikke andre, jo, der er andre udveje, men igen, det er den måde, popstjerner plejer at gøre på i hvert fald. Og jeg håber, at du kan se på det her. Indse det i hvert fald. En anden ting, du snakker omkring, det er, at alle de her med satanistiske budskaber, og hvorfor de gør det, og unge, de bliver draget ind på det, og de skærer sig selv, og så videre, og de ser op til personerne. Og til det er jeg også fuldstændig enig, at det er forkert, at det her, det sker, men du kan ikke forvente, at popstjerner, de skal leve i den her utopiske verden, og de skal sprede det her budskab med, at der er regnbuer og blomster og næstekærlighed over det hele, og leve efter en kristne tro. Nu ved jeg, måske siger du sikkert, at det er heller ikke det, jeg mener. Men okay, fint nok, men du skal ikke regne med, at popstjernerne, de lader være med at udøve de satanistiske budskaber. Og jeg håber, at du kan indse, hvor genialt det er at lave noget kontroversielt og blive mere populær på det. Og det er derfor, at du ikke kan regne med, at folk, de skal leve i den her utopiske verden, fordi det er netop kedeligt. Altså, hvis alle sammen levede i en utopisk verden, hvor der var regnbuer, blomster og næstekærlighed over det hele, sådan en slags hippie-verden, så ville det være kedeligt i længden. Altså, det håber jeg, du kan se det i hvert fald. Hvis vi tager hen til en anden ting, så snakkede du omkring, at vi skulle søge lidt på nettet omkring, at
om Lady Gaga drikker blod og sådan noget der. Og det har jeg lige gjort her. Og jeg kan se, at alle de her sider, der kommer frem, de er fuldstændig ugyldige. Det er sådan nogle kilder, som slet ikke kan sættes som valide. Altså, selvfølgelig så kan Lady Gaga selv sige, at jeg drikker brød og blod fra bla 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 fra børn af og sådan noget der. Og det kan enhver også sige, men jeg vil gerne, hvis jeg absolut skal have bevis på sådan noget der, så vil jeg gerne se Lady Gaga dræbe et barn, tage barnet og så drikke fra den. Ellers så tror jeg ikke på det, for at være helt ærlig. Og hvis hun også gjorde det, så tror jeg også, hun vil tage i fængsel, eller hun vil ryge i fængsel for det. Altså, for hvis man tænker lidt rationelt, altså. Det håber jeg i hvert fald. Og nu ser du også kun fra de dårlige sider af, hvad det hedder, fra de popstjerner der. Hvis du måske søger en ekstra gang på nettet, så har du måske også set, at Lady Gaga og Kesha og Justin Bieber, de alle sammen har doneret til forskellige velgørende formål. For eksempel, så har de doneret til den der Hurricane Sandy, som var i USA. Der har de doneret nogle penge til den. Der har de gjort noget godt, så de ikke kun dumme og onde, som du siger i hvert fald. Det reelle problem her, det er ikke popstjernerne. Det er de unge, som ikke kan se, hvad konsekvenser det kan give at gøre forskellige ting. For eksempel så har jeg set nogen helt fra 15 års alderen og mindre end da, ryge og drikke og være fuldstændig ligeglad med konsekvenserne. Altså ligesom det der YOLO-princip der, YOLO Live Once. Men stadigvæk, altså, jeg kan ikke hjælpe dem med noget. Altså jeg vil ikke give moralsk prædiken omkring, at hey, du må ikke ryge og drikke, altså det vil være dumt eller sådan noget. Altså, det er sådan noget, de selv skal finde ud af. Ellers så er det forældrene, der skal sige til dem, hey, du må altså ikke ryge og drikke. Og jeg vil ikke være en eller anden forældre person, som siger, jamen du må ikke ryge og drikke, og det er det dårligt for dig, og det er det, og du må ikke gå uden for, fordi du er det. Altså, jeg vil ikke være sådan en person. Altså, jeg er fuldstændig ligeglad med, hvad de unge de laver, så længe de ikke har indflydelse på mig. Og hvis de gerne vil ryge og drikke, jamen, så gør det, jeg er ligeglad. Men jeg vil ikke anbefale det, og det er jeres egen skyld, hvis de kommer til at dø og få kræft, og jeg er don't care. Men altså, det er ikke min skyld. Og det er så her, at nogle folk skal komme ind i billedet og sige, okay, det er så dårligt at ryge, og det er dårligt at drikke alt for meget. Og hvis der er nogen, der gider at høre på dig, eller på jer, som laver de moralske prædikner, jamen så, værsgo, godt gået, I har overtalt de unge til at lade være med at ryge og drikke. Men igen, det eneste, der kan gøre, det eneste, sådan, decideret, de unge kan gøre, det er at bare gøre de ting, der de vil. Og hvis de kommer til at fortryde dem, så er det deres egen skyld, og så har de lært af deres fejl, håber jeg i hvert fald. Og ja, og sådan er det også, altså, de ting, popstjernerne laver, som er dårligt for de unge, det er netop på grund af, at de har et lidt YOLO-princip her, de vil gerne gå noget anderledes, og hvis der er konsekvenser for det, jamen så er det deres egen skyld, og enhver kan jo se, at for eksempel det er forkert, og så skærer i sig selv, men der er nogen, der gør det alligevel, men det er deres egen skyld, men sådan er det, sådan er folk nogle gange, og ja. Og hvis man skal ligesom sætte det i en lidt større perspektiv der, og lidt abstrahere sig lidt fra det her, så kunne man jo stille det her spørgsmål, et åbent spørgsmål nu. Er det i orden at slå Osama bin Laden eller Saddam Hussein ihjel? Er det i orden at gøre det? Og nogen vil måske sige ja til det, fordi han er kriminel, eller de er kriminelle, og de har gjort nogle mange, meget, meget dårlige ting, og så fortæller de det. Men også nogle andre, der siger, jamen de er stadigvæk mennesker, altså de skal stadigvæk leve, og, eller de skal ikke leve måske, de skal nok leve, være i fængsel eller et eller andet, men stadigvæk, de må i hvert fald ikke være ude i det fri, og de skal ikke dø af det, altså der er nogle holdninger her, og jeg kan ikke svare på dem, jeg kan ikke svare på det her spørgsmål her, og det er derfor, jeg synes, at I må prøve at spare på det, og især dig, Christine Jarling, hvad synes du, burde vi slå for eksempel personer som Osama bin Laden ihjel, burde vi det? Du vil nok sige nej, men der er nogen, der vil sige ja til det. Og det er så her, forskellen netop er, at nogle folk ikke kan se, at det er forkert at slå ihjel. Men igen, er det også forkert at slå for eksempel Osama bin Laden ihjel? Det er så det, at de selv skal lære sig selv. Så jeg håber virkelig, at du kan se det her fra et andet perspektiv af. Og jeg håber virkelig, at du har lært noget af den her video, hvis du ikke har. Og jeg håber virkelig, at du har. Og hvis du ikke forstår, hvad jeg siger, så læg en eller anden kommentar. Video svarer et eller andet, så jeg ved, at du har set den her video. Ellers så, ja, så ved jeg ikke, hvordan jeg skal overtale dig til at lytte mere på mig. Men ellers så siger jeg tak, fordi I har set med, og jeg håber virkelig, at I lærte noget af det her. Og en anden ting.
Hvis nu, at du bare har trollet igennem hele de her videoer her, så må jeg indrømme, at det er fandme godt klaret. Men ellers så siger vi ses til næste gang. Peace!